Du og jeg skal på en lille herretur. Vi skal til Island. Vi skal op og fiske vild laks. Tillykke med det, Frank. Nej. Det skal du lige høre. Han påstår, at vi to skal skilles. Rigtig god fest. Jeg er bare begyndt at tænke på, hvad jeg sådan skal bruge mit liv til. Må jeg lige stoppe dig, inden du begynder på et eller andet, jeg er ret interesseret i. Vi skal til Island i morgen. Du har da købt for, ja. Det kan ikke være noget andet tidspunkt nogensinde end i morgen. Nu skal du holde fast. Nu skal hun på is. Hvad skal hun? Nu skal på is. Efterlad hende derhjemme. Det er det eneste rigtige. Det kan du godt tale høre, når du tænker lidt op. Du skal ikke begynde at tørne af med mig det her. Det er lige så godt sige med sammen. Jeg vil gerne have sådan en mand, der begærer mig. Skal han kramme? Hvad? Skal han kramme, Musa? Hvorfor skulle jeg dumme mig? Han er faktisk ikke under bekymret. Jeg synes, jeg ikke sidder og peger fingre med den der mere på isplan. Den virker af helvede til. Hvad tænker du, Christian? Man er væk i kort øjeblik, og så er ens kone sammen en dværg. Altså, det er simpelthen ikke rimeligt. Jeg er et simpelt menneske, som også er i problemer, Frank. Der er også forsvundet 250 forårsruller. Når det er så sagt, så kan jeg så sige, at jeg tror faktisk, at vi er ved at være nået bunden, Frank. Og nu kan det kun gå fremad. Hey, det er der lort på den der, det er Kasper. Hvorfor har han haft nogle tandbørste op i numsen? Ja, det er altså også underligt.